I det her afsnit skal vi køre race, fange nogle sportsvogne, og så vil jeg snakke om gyserfilm, og anbefale jer nok den værste film, jeg har set nogensinde. Kig med her. Hej og velkommen tilbage til noget mere GTA 5. Hvis I vil høre mere om mit arbejde og sådan nogle ting, så husk at følge mig på Instagram på Spadeskuret. Det står nede i beskrivelsen. Og der står Jørn og Jans Instagram-navn også, så følg også dem, hvis I vil se, hvad de laver. De lægger begge to nogle rigtig interessante ting ud, så kig lige på det. I det afsnit, der skal vi køre rigtig meget i bil, hvilket giver mere mening, nu vi spiller i first person, både bil og motorcykel. Og så husk at skrive nede i kommentarerne, hvad I synes, jeg skal snakke om. Giv videoen et like, hvis I kan lide GTA og hvis I mere. Og så, ja, i det her afsnit vil jeg så snakke om gyserfilmen. Her i starten, der teasede jeg lige, hvad hedder det? Jeg lavede en teaser, som var, at jeg ville fortælle jer om sådan den mest ubehagelige film, jeg har set. Og det skal jeg nok komme ind på senere. Det er også det er en spøjs måde at lægge vægt på det på, men det er en ubehagelig film. Det er ikke nødvendigvis så hyggelig, men bare ubehagelig film. Sådan en, der sætter sig fast. Men jeg har lagt mærke til, at der flere gange er sådan, siden vi startede Spilministeriet, at der er folk, der sådan rigtig bliver sådan, begynder at snakke om sådan gyserfilm. Og det virker som om, at nogle gange så folk sådan lige har begyndt at se gyserfilm, og så har en masse anbefalinger, og gerne vil høre, hvad der er den bedste gyserfilm og sådan noget. Og sådan noget er meget smag og behag. Jeg ser alle mulige af sådan nogle gyserfilm. Altså, jeg ser bare mange film generelt. Alle genrer og sådan noget. Men jeg havde en periode, hvor jeg også bare dyrkede gyserfilm, så jeg har set selvfølgelig alle de klassiske. Altså nu er det også sådan lidt, hvad er en gyserfilm? Så at sige, der er så mange forskellige genrer. Der er de her spooky film, der er sådan her creepy og med spøgelser og sådan noget, og så er der slasher, horrorfilm, som Fredag den 13. Og der er en af de nyere og sjove slasherfilm, jeg så, det var den, der hedder Hatchet, som er sådan en øksemor, eller sådan en, ja, øksemorder, halløj. Ikke en uhyggelig film overhovedet, men ret sjov. Jeg tror bare, vi skal køre en masse. Ja. Se, nu skal vi sådan to mil. Der kommer til at være meget kørsel den her. Så jeg har masser tid til at snakke. Men, for det første. Lige forstyr på nogle af de gamle gyserfilm. Det her, det bliver sådan noget undervisning-agtigt næsten. Fordi jeg kommer til at sidde og snakke om sådan noget. Hvad jeg synes, I skal se. Igen. Smag og behag med alt. De kan være super, super uenige med mig. Men prøv at se mange af de her film. Det kommer også an på, hvor man er i sit liv og sådan nogle ting. Før i tiden. Okay, da jeg begyndte at se sådan nogle gyserfilm, der var det meget af de her straight up blodige film, jeg kunne lide. Men senere hen, der er jeg så begyndt at, altså, eller ikke senere hen, kort efter, der opdagede jeg film som for eksempel The Shining, som efter min mening stadig er en af de bedste gyserfilm nogensinde lavet overhovedet. Men det er ikke sådan en, som alle vil kunne lide. Det er en meget langsom film. Skrevet af Stephen King til dels, kan man sige. Det bygger på hans bog. Men instrueret af Stanley Kubrick, som er en af de, altså, verdenshistoriens bedste instruktører osv. Som er dem, der er filminteresserede. Det finder man ret hurtigt ud af med Full Metal Jacket og Clockwork Orange og alle de her film. Klassikere. Altså, virkelig klassikere, som bør. Hey! Halløj! Sorry. Siger han taler slet ikke her? Han snakker ikke med nogen? Det er lidt sjovt. Nå. Siger jeg, hvorefter han ringer til Michael. Godt lavet, Thomas. Nej, men sådan noget som The Shining, det er sådan en, jeg synes, man skal se på et tidspunkt, hvor man er klar til det. Den er meget, meget langsom, den er meget, meget stemningsfuld. Det er den med de her to. Flere kender ham her, drengen, der kører rundt på en hotel, kan man sige, sådan på en lille cykel, og så ser han sådan to tvillinger stå på gangen, og så efter så ser man dem bare være myrdet, og det hvor der strømmer blod ud i en elevator og sådan noget. Meget, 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 meget klassisk gyserfilm. Fantastisk, fantastisk film. Men ikke en, som alle vil kunne lide. Så er der de her lidt mere lige til gyserfilmen, kan man sige. Nemlig som alle de her Jason Voorhees og Freddy Krueger og alle dem her. Som bare er sådan straight up slasherfilm. Som har absolut en underholdningsværdi. Og det er altså, jeg er typen, der ærligt talt godt kan lide, den hedder Jason X. Hedder min kaffe blevet kold. Nå. Jeg kan ret godt lide, den hedder Jason X, fordi den er så dum. Det er sådan, det er fredag den 13.
bare i fremtiden. Og det er sådan en, altså det er sådan en uden rumstation, hvor de får fat i ham med Jason Voorhees, og ja, han bliver modificeret og sådan noget. Det er sådan en rigtig dum film, men den er sjov. Altså det er sådan noget, jeg kan godt lide sådan noget, hvor det bare er sådan kreative, blodige ting. Altså sådan noget lige på. Det er også derfor, jeg meget godt lide Final Destination, i hvert fald nogle af dem. Jeg tror, ja, jeg kan ikke huske, om det hentede Ida Freise. En af vores faste seere, der spurgte til, hvilken jeg synes var bedst af dem. Og jeg kan bedst lide Final Destination 2. Fordi den har en helt vild sådan car crash i starten. Med virkelig, virkelig gode lyde og alt muligt. Virkelig, virkelig, virkelig fedt. Så det er sjovt, man kan bruge den der special altså power, som Franklin har her. Men jeg bruger den ikke så tit. Jeg synes, det er nemt nok at høre i forvejen. Nå. Men hvis vi vil have sådan straight up blodet, så synes jeg Final Destination 2 er rigtig cool. Jeg synes, 1'eren var lidt for langsom, ikke så interessant. Men 2'eren har nogle virkelig, virkelig sjove blodige scener. Jeg kan nævne et eksempel, som er, at på et tidspunkt, der er de ude på sådan en mark i filmen. Okay, Final Destination handler om, at der er nogen, der undgår at dø, og så resten af filmen, så dør de på nogle forfærdelige sådan tilfældige måder. Altså sådan, hvor ulykker, meget kreative ulykker. Og jeg tror, en af mine favorit dødsscener ud over bilscenen i starten, det er, at der er sådan en flunk. Der er sådan en scene, hvor de står ude på en mark, og så er der en bil, der står også ude på marken. Og de er sådan, de har lige været ude for en ulykke, men de overlevede, folkene, de overlevede. Så går der ild i noget benzin eller et eller andet, så den her bil, sagde jeg, der går bil i, nej, der går ild i, der går ild i noget benzin, og så eksploderer bilen. Det, der så sker, det er, da bilen eksploderer, så river det sådan et hegn op, sådan et stoltrådshegn, eller strøm, altså sådan noget, ligesom hvis man har strøm ved en mark, så det er bare sådan to, altså, liner, hvad hedder det? Det er to, hvis du tager to pæler, så har du stoltråd imellem, bare sådan to linjer, ligesom en osterhøvl, det er lidt det, der bringer mig. I hvert fald, hegnet bliver revet løs og kastet over, henover, jeg styrer ikke mere. Det var sjovt. Nå, så skifter den. Og så bliver det her, har en kastet mod en person, som så altså det slicer ham i sådan tre skiver eller sådan noget. Og så står han lige sådan, og så falder han fra hinanden, sådan delene glider fra hinanden. Jeg synes, det var så sjovt første gang. Altså smag og behag. Jeg synes bare, det var virkelig kreativt fundet på, og den film har ret mange af sådan nogle weird ting. Nu kan jeg ikke huske, om det er den, hvor der også er... Der er sådan en af dem, der har sådan en mega lang... Jeg prøver at køre samme vej nu. Der er sådan en, der har en ret lang sådan tandlægescene. Sådan rigtig nasty, hvor man bare tænker, åh gud, det går galt. Sorry, det er lidt spoiler det her, men det er virkelig sjovt. Men der er sådan en virkelig lang scene, hvor der er sådan, jeg tror det er et barn, altså sådan en dreng, der er hos tandlægen. Og så og man sidder hele tiden og venter på, og bare sådan, åh gud, ting går galt og sådan noget hele tiden, tror man. Men så sker der ikke noget. Han overlever. Der sker ikke noget. Altså, selvom der var så mange ting, der kunne gå galt, men han kunne få stød og... alle mulige ting. Men i sidste ende, så er det bare sådan, nå, han overlevede. Nå, fint. Så går han udenfor, og så får han sådan, så er der sådan et construction site. Der er i hvert fald sådan en kran, der bærer sådan en stor glasplade, som så kommer til at give slip, og så bare smadrer ham. Altså, han bliver sådan knust af den her kæmpe glasplade. Hvilket ser forfærdeligt klamt ud, fordi den er jo gennemsigtig, så man ser bare alt det der sprøjte, som siden er. Altså, det er forfærdeligt klamt. Men det er sådan... Det er noget, der er så dumt, at det er sjovt at se på. Altså, det er også det, der er en stor forskel på virkelighed og film. Nu vil jeg lige ind over det der med, at jeg er ikke fan af Saw-filmene. Hvilket nogen er sådan... Fordi jeg synes ikke, Saw-filmene er specielt kreative. 1'eren og 2'eren. Det er også det, jeg kan godt lide Saw 1 og 2. Men efterfølgende, så blev handlingen bare sådan for langt ude. Det der med, han er... Det gik for at være sådan... Det her, det er så usandsynligt. Altså, det der med, at han har lavet den her plan her, som beror på, at folk skal gå ind i et rum sådan... i en interval mellem 10 sekunder. Altså, det er sådan, så er det sådan, det her, det vil aldrig fungere i virkeligheden. Aldrig. Og effekterne blev dårligere og dårligere og dårligere. Men 1'eren og 2'eren, wow! Hvor er det en hjort der? Men 1'eren og 2'eren, synes jeg, er rimelig solide film. Altså, specielt 1'eren. Altså, den har alt det her, den har sådan en meget fin twist, og sådan noget, uden at det bliver selvfølgelig, det er ikke super, altså, svært at gætte, kan man sige, at der foregår et eller andet, men det er stadig kreativt nok til, at man får... Altså, der er en potentiale for, hvorfor man bliver overrasket. Og så har den de der... Jeg synes, 1'eren og 2'eren... Jeg tror, det er 1'eren og 2'eren. Det er ikke 3'eren, hvad? Der er i hvert fald nogle af de der ubehagelige, rigtig ubehagelige fælder. Eller hvad man kalder. Jeg tror, en af dem, jeg synes, er sådan den værste. Det er den med... Er det en pige eller en mand? Jeg tror, en mand, der har fået opereret en nøgle ind bag øjet.
Og så er han nødt til at skære sit eget øje ud for at få fat i nøglen. Hvis ikke han gør det, så er der sådan en hjelm, der lukker om hans hoved og spider ham. Ret ubehageligt. Meget næstelad. Sådan der. Der er egentlig ikke noget på spil her rigtigt. Det er sådan lidt underligt. Nå. Men i hvert fald, det handler om at snyde dem her. Men får en masse kørsel ud af det, og en masse om gyserfilm. Men sorgfilmen blev bare, det også de effekterne blev så dårlige senere. Men de havde stadig nogle næste nogen. Altså den, jeg lige snakker om, for eksempel, så synes jeg også, der er, altså, der er sådan en, hvor der er en, der skal presse hovedet gennem nogle køkkenknive, sådan, hvor han skal sådan læne sig ind over. Det er også ubehageligt. Eller hende, der bliver kastet ned i sådan en bassin med nåle. Det synes jeg er forfærdeligt klamt. Altså sådan med kanyler. Jeg hader sådan noget med nåle. Det der var, det var så klamt. Altså, nu får vi en hurtig bil, som vi skal køre i. Men udover det, så er der ikke så meget på spil i de filmer, det er sådan lidt, Men okay, så vil jeg, okay, nu, der er ikke så lang tid tilbage i den her, så nu vil jeg fortælle jer, hvad jeg synes er de, nogle af de bedre gyserfilm. Here we go. Jeg synes, nogle af de bedste gyserfilm, sådan en nyere tid, det er Wreck, den her spanske gyser, som er sådan en, hvad skal man kalde det? Recorded tape video, tror jeg man kalder dem tit. Altså hvor man følger sådan en hvor man følger en spansk reporter, der skal følge sådan nogle brandmænd om natten. Og så kommer de ud til sådan et lejlighedskompleks, og så foregår der nogle meget mystiske ting, og der er sådan noget, der er noget zombie halløj, og der er noget, men det grunder i noget helt andet. Det er også det, der er fedt. Whoops. Det var ikke et whoops. Men den synes jeg er virkelig, virkelig creepy, og den har nemlig også en afsluttende scene. Det er også det, der er mange gyserfilm, der ikke kan finde ud af at slutte ordentligt, desværre. Et af de bedre eksempler, jeg har på en gyserfilm, jeg ikke synes er slut ordentligt, det er den, der hedder Sinister, som er en nyere gyserfilm med Ethan Hawke, er det ikke noget? Nej, men i hvert fald, det er sådan en film, jeg synes var faktisk rigtig, rigtig fed, men slutningen var bare så dårlig og ekstremt forudsigelig. Altså, man har regnet det ud halvvejs igennem filmen nærmest, sådan, hvad der foregår til sidst. Virkelig irriterende. Men ud over det, så har den der Sinister nogle meget ubehagelige scener, der med græslåmaskiner og sådan noget. Wreck, den spanske, rigtig, rigtig cool. Toren var okay, og så efter det, så blev det bare lort. Og så blev det forfærdeligt skød. Nu må jeg passe på, hvor meget kører folk ned, når jeg tænker over det. Nej, og så blev det forfærdeligt dårligt efter. Der var Wreck, og så den, der hedder The Descent. I skal, hvis I har lyst til at se The Descent, som handler om nogle kvinder, der er... nogle New Zealandske kvinder, tror jeg, der er ude og sådan noget cave dive, altså de skal ud og udforske en grotte. Jeg har tabt vedløbet nu, tror jeg. Ej, hvor irriterende, jeg har aldrig tabt den her før. Nej, okay, så stoppede de helt næsten. Nå. Nej, men prøv at lade være med at læse for meget om den, hvis det er. Fordi den er, The Descent er super effektiv, og jeg så den uden at vide, hvad der foregik, nemlig. Virkelig god film, lavet af, hvad hedder han, Neil Blomkamp. Ja, er det den her? Det kan jeg ikke huske. Det er ham, der også har lavet noget afsnit af Game of Thrones og sådan noget. Han er rigtig god instruktør. Han har også lavet nogle crappy film. Han er ikke altid en god instruktør. Hup! Nu skal jeg stoppe med at køre dem her ned. Men generelt rigtig, rigtig, rigtig fin film, synes jeg. Descent. Descent og Wreck. Det er mere det spooky film. De er begge to creepy. Jeg kunne egentlig også godt meget lide, som sagt, Sinister og sådan noget. Men jeg synes, der er mange andre, der ikke rigtig... De ender ikke med at være uhyggelige, og det er det, jeg godt kan lide. Altså, jeg kan godt lide, når de er spooky. Og så igen andre gange skal jeg godt lide, når bare blodig. Ligesom Dawn of the Dead fra 2004, som jeg snakkede om i tidligere afsnit. Blodig film er bare sjovt. Altså, det er skægge film. Lige til. God underholdning. Okay, og så den film, efter min mening, er den klammeste film og mest ubehagelige film nogensinde. Og det her, det bliver obskurt. Og det her, det er ikke noget, I alle sammen skal se. Altså, for at være helt ærlig. Det er en film, der hedder Salo. Eller Salo. Jeg tror, den hedder Salo. Fra 1986, 87 eller 88. Gammel italiensk film. Og nu kan jeg godt høre, at det begynder at blive weird. Det er sådan en lidt kunstagtig film, som handler om nogle, jeg tror det er fascister, der tager nogle unge drenge og unge piger til fange. Og så fanger de dem i et hus. Og så udnytter de dem. Og torturerer dem. Og udnytter dem seksuelt. På alle mulige weird måder. I en lang tid. Det er sådan en lavet en, der hedder, jeg tror han hedder Pablo Pasolini, som var sådan en kontroversiel instruktør. Jeg ved ikke, om han stadig lever inde. Det er ikke en... Der er nogle blodige ting i den, specielt mod slutningen, nogle meget ubehagelige torturagtige scener. Men det, der gør, at den hænger fast, det er, at det, der foregår i filmen, er
så ubehageligt. Altså, wow, jeg kunne ikke køre igennem der åbenbart. Jeg troede, jeg bare kunne vælte igennem de her cykelstativer og sådan noget. Det kunne jeg ikke. Nej, men i hvert fald, ja, det er mere, den er meget ubehagelig, meget, meget ulækker. Og ikke ulækker blodigt. Det er også det, der er nogle absolut forfærdelige klamme scener, hvor at... Lad os bare sige, at de bliver tvunget til at spise nogle meget ulækre ting og sådan noget. Den er ikke rar. Den er straight up ubehagelig. Og meget, meget... Meget, meget modbydelig film. Wow, jeg kørte folk ned der, kunne jeg godt se på brandbilen. Det er ikke noget, jeg vil anbefale jer specielt at se. Og det er heller ikke noget, jeg skal kunne anbefale. Altså, men det, det er den mest ubehagelige film, jeg har set nogensinde. Og det er ikke sådan en film, jeg har lyst til at se igen. Jeg tror, jeg har set den 2 gange. Sådan 1 gang for at være sådan lidt... Nå, hvad er det for noget, det her? Og så 2. gang var bare sådan lidt... jeg tror, jeg skal se... Altså, hvor, ej, det var faktisk et år efter, eller sådan noget, hvor jeg var sådan lidt... Om jeg huskede den rigtigt. Meget for... meget, meget klam film. Så lad være med at se den. Hold jer til alle dem med bare straight up blod og sådan noget. De er hyggelige. Ja, de er ikke. Men hvis I selv har nogle gyserfilm i nogle favoritter eller et eller andet, så skriv det ned i kommentarerne. Og så skriv også, hvad jeg skal snakke om i nogle af de næste afsnit. Jeg kommer blandt andet til, måske i næste afsnit, at snakke om, hvilke spil jeg glæder mig mest til i år. Og der er sådan nogle. Der er et par no-brainer ting, lad os sige på den måde. Som er sådan, altså, selvfølgelig gør jeg det. I næste afsnit spiller vi Monkey Business, som er en ret fed mission, synes jeg. Sådan noget med special styrker og sådan nogle ting. Ret cool. Og så slutter vi af på... hvad var det, vi slutter af på? Vi slutter af på Pac-Man. Det er så ikke næste afsnit, men næste afsnit igen. Og selvfølgelig, som altid, skriv, hvis der er en eller anden speciel mission, I har lyst til at se. Husk, at altså, der er en playlist jo også med alle de afsnit, og jeg har allerede været igennem ret mange forskellige missioner. Og jeg skal nok også tage nogle af de sidste missioner. Og lad det være med at spoile det for de andre. Der har været et par stykker, der er sådan, spil den mission, hvor du dræber, og så skriver de navnet på det. Og det var sådan et, come on. De andre i kommentarerne, altså, de kan jo så læse, at den person dør og sådan noget. Eller kan dø. Bare skriv missionnavnet eller et eller andet. Men jeg skal nok tage nogle af de sidste og sådan noget på et tidspunkt. Og så skal jeg nok være meget, meget upfront ved at sige spoilers, altså, at det kan ødelægge noget for nogen i forhold til historien. Men jeg tror, at vi vil være færdige for den her gang. Så glad for, at I kigger med. Vi ses næste gang. Hej.